Kongen er på skibet nu. Jeg ved ikke, hvor han har været henne ellers. Oppe i byen, tror jeg det var. Ja, men så der børnehuset deroppe og siger hej til kongen. Kongen. Skal vi gå igen? En hvad? Hej, hvorfor? I dagens anledning har politiet også fået lov til at have pistoler. Hvad mener du? Har de ikke det normalt? Har de ikke Hvad skal jeg sige så? nogen har, men ellers så har de... Nej, det tror jeg, det er normalt på. Peberspray. Ja, det tror jeg ikke, de har. Og hun har også en fag. Ja. Men de har pistoler i dagens anledning. Det er da ikke altid, de må have i dag. Det kan være, der er noget vagt. Hvad skal jeg gøre? Politiet? Jo. Nej. Har de det her? Det er de altid. Det er ikke alt, jeg gør det. Det skal jeg gøre. Så er det hende, der skal... Prøv at se. Øj! Så skal han have sin sag. Det kunne han ikke. Jeg tror det kun, hvis man får lov. Hvad skal vi nu? Hvad skal vi? Hjem? Det ved jeg ikke, altså. Hvad skal vi? Far, hvad skal vi? Hjem? Hvad? Skal vi hjem? Nå.